ligesom kan finde hinanden, Åkvist og Lubjanice. De har altså en x-faktor, de to. Ja. Lubjanice kan den afslutte det her. Det kan han da! Og bliver ret af, og det ender med et målspark til FC Midtjylland. Det er så vildt. God bold til ham. Her til Okasun mulighed, men igen må vi sige manglende kvalitet. Glimmerne til Kosen. Mulighed her måske til George. Kan få vel rundt. Afsluttet, men den bliver reddet. Karlgren i fællesskab. Er det... Det bager Karlgren, ikke? Det bager, der hjælper. I duet derinde. God periode her fra FC Midtjylland. Sidste aktion i første halvleg. Ingen kommer ud her. Mulighed her til Mabil, og han lager den i kassen. 1-0 til FC Midtjylland. Første halvlegs sidste aktion. Og de scorer efter en dødbold, Poul. Det gør de. Der er Svirtjenko. Og der er Mabil. Ja. Den rammer han godt. Thomsen clear, men ikke ret. Ej, den er jo ramt fantastisk. Første sæsonmål i Superligaen. Okosun afslår det der også. Tør sparker, han har ikke styr på den derinde. Karlgren skal vinde boldene. Fuldstændig udækket, kan vi se. Svirtjenko. Ja, så er det græsset igen. Patrick Karlgren. Bæreste område ligger godt, og det er en stor mulighed. Også en god redning derinde af Jesper Hansen. Her, godt sparket, og den går hele vejen. Ja. Andersson sparker. Det er godt hovedstød, og det er 2-0 til FC Midtjylland. Altså, han kommer i et langt løb. Fremragende hit. Ja, der. Prøv at se, han kommer langt udefra, og så kommer han faktisk foran forreste stolpe. Så. Der er ingen, der er fat i ham. Det er svært at følge ham hele vejen. Der bliver nemt sat en screening på ham, hvis de holder ham væk. Tredje mål i denne her sæson. Med en indertid aflevering. George kommer igennem. Men George friløber til George, og så scorer han. Stenhammerne sikker. Det der, det er et klassemål af Marlon George. Han øger ind i farten med bolden her. Trækker han bare i forbi gennem to spillere, og så stenhammerne sikkert sparket ind. Fremragende mål af Marlon George.